Det kan være, den går op på bakken. Okay. Jeg kan tage billeder med det. Ja. Vent. Jeg tager lige et billede af det. Nej, Andreas, stop. Okay. Andreas. Ja. Nej, stop lige to, så skal I ikke tage billeder. Så skal I ikke filme, når I bliver uenige om bare sådan en lille bakke til. Ja, de kommer lige om lidt, så kommer de. Så kommer de store vognhunde. Jeg venter. Øj. Andreas, der er en bag ved bakken, mener jeg. Der ligger en derovre. Prøv at se, den ligger en herovre i træet. En bag ved tøjet. Nej, bare for mere. Stop. Stop. Du skal slå hovedet ind. Det er ulven. Kan du se den? Den er virkelig ud. Kan du se Nej, så den? er vi perfekter. Lad os tage video af dem. Okay. Andreas, du får den ikke ordentligt, gør du? Det er på grund af, der er regn. Ja, man kan se regn på billederne. Men nu tager jeg en video af den. Ja, I skal bare ikke rulle vinduerne ned. Det var en vand nok for Jeg skal have alle med ulvene med. Nej, du må ikke rulle vinduet ned. Det må vi ikke have, Ronja. Vil du have, at vi bliver et? Vi må ikke, fordi ulvene kommer ind i bilen og spiser os. Nej, du mener... Det må vi ikke. Og her kan du se ulven. Vil du sidde dernede? Ej, Andreas! Undskyld mig. Hvor er den? Nå, jeg er ude. Sover den? Sov, baby. Jeg går lige ud og kommer. Mom! Det er den her video. Kan den så ikke have en syd, hvis den sover? Kan du sige Nu er der bad. Undskyld. Du kan ikke give baby suit.